en 3 kilo tung brødkrone af ægte silver. Og nu har vi sagt, nu har vi den her fine hænger der. Nu skal vi sætte bryllupskronen her. Skriver vi fast den, for den er indlåst i et bankfak i banken, for den er så værdefuld, som man indte den svoggerhoften i kyrkan. Og når så brødrene skulle gifte sig, så fik de så den der, hvor man er helt klart. Så nu har vi en mycket lettere liten sådan der silverkrone. Men den ægte, den er, skulle finde, og når præsten kommer for at hente den, for vi skal låne den, så er den borte. Skandal! Og der går en blæk, det er sådan en atomeksplosion ud over bygden. Hvad er den borte? Hvem har de låst ind den, og den er borte? Og så gik det lange tider, og så viser det sig, at den var udlånet for mange år siden til grannbyen Longerød. Og det havde låst hende. Så nu er den tilbage, og vi håber så snart få helt den, så vi kan få bryllupskronen så som den så ud, der har målet den, og så som den ser ud i virkeligheden. For vi tror, at han har set den, og han har inspireret den på noget sæt. Så den vakre bruden i hans tapning, hun har den kronen, mens den andre, om du kan se der borte, den du så inden, hun har den krone, det er næsten samme krone. Så det er, nu er skandalen, nu er den upløst igen, vi er ikke længere foræret og forfærdet, at nogen har stjålet brudkroner, for der var udlånet til Longerød forsamling. Og nu mere er det samme forsamling, så det klarer det sig.